For det meste er det ikke med vilje. Men hver dag lukker vi plastik i naturen. Ja, det er ulideligt. Det er simpelthen ikke, det kan simpelthen ikke passe. Men albatrosserne lever midt i verdens største plastiksuppe. Så de dør i tusindvis med maverne fulde af lightere, kapsler, tandstikker, ispinde, tandpastatuber. Og mange af de små unger dør en smertefuld død, før de overhovedet har lært at flyve. Kursen er sat mod den lille ø Bermuda. Forud venter 10 dage gennem store bølger og vilde storme, som det gamle skib bare skal kunne holde til. Pludselig føles båden meget lille i det store hav. Det er en flot strand, når man står og kigger ud mod det blå hav. Men hvis man vender sig om, så er det en helt anden sag. Stranden er dækket af plastik, der er blevet ført hertil med havstrømmene. Der er mange kapsler fra sodavand. Og det er jo altså sodavand, som sagtens kan være drukket i Danmark.